Yes, så prøver vi igen. Kameraet slukker sig selv. Det gør den nogle gange, og det er derfor, så er jeg så fristet til bare at købe nyt. Men det er altså ikke særlig godt kamera, det her. Det er DJI Action her. Jeg synes ikke, det er særlig godt. Men jeg vil kigge på det her, men jeg prøver at sige det. Men det er fordi, den der manual til er mega dårlig. Der står ikke noget som helst. Der står bare nogle piler og streger og sådan noget. Altså, hvordan man får den her af. Der står ikke noget, hvad man skal hive eller trykke, eller hvad man skal gøre. Men jeg havde sådan en mini tripod et eller andet sted her. Som nu er det faldet ned et eller andet sted, så derfor jeg lå i sengen og kiggede på det. Så det kan jeg ikke gøre, fordi de der dele bliver væk. Jeg spørger det der mini tripod lige af. Ligger det her eller hvad? Det ligger her. Lad os få det væk fra min seng. Nej, der står ikke noget som helst i den her manual. Den er mega dårligt. Men der er masser af videoer på YouTube, som man kunne søge. DJI Pocket 2 How To eller andet der. Nej, så skal jeg jo finde ud af, hvordan jeg puller det der. Tripod, der står bare et dims, den der dims. Og så kan man vælge med en af de to. Der står ikke engang, hvad det er for noget, det her. Der står ikke noget som helst tekst. Det er den her dims, der ligger. Der står der ikke noget som helst, at det er noget til den der trådløs mikrofon. Men det er den trådløs mikrofon, der er her. Der er også en windhead på, men den er så lille, at jeg er svært ved at få den på. Jeg har tænkt på den der lille tripod, den bliver god her på, men på den side, man kan ikke sådan rigtig folde den sammen. Man kan godt skrue den på her. Folde den ud, men det med at have den i lommen, det er sådan en, man skal have ager på hver gang man bruger den. Så men det kunne meget rart at have den på. Som her, nu synes jeg, at den er drejet som helt skævt, ja. Men det er så måske også meningen, at man kan gøre det. Er meningen, at man kan sætte den. Nej, den står mere tydeligt her. Nu er jeg kommet til at tænde kameraet her. Ja, så nu vender det den forkerte vej. Det kan man også gøre på en eller anden måde. Hvis man trykker to gange, så drejer hovedet rundt. Det der er sket. Nu vender det rigtigt. Så. Men det er sådan set det hele. Jeg kan også tænde, at jeg skal lave en ny video på den her. Eller det er så fordi SD-kort, hvorfor vil den ikke køre? Foto, video. Den vil ikke starte. Så det er sådan nogle mærkelige ting, så kan man slukke igen. Om jeg har vendt SD-kortet rigtigt. Man kan ikke sætte det forkert i. Yes, tænder man her. Og så vender den forkert, og så kan man trykke. Man skal trykke, det er noget jeg læste et andet sted, det står der ikke engang her, man kan trykke to gange for at vende hovedet.
Yes, jeg kan ikke, nu kan jeg ikke starte den. Så og der er sådan en lille vindhæt til mikrofonen, den skal på der. Du kan godt forstå, men det er så småt, jeg kan ikke se det. En lille, der er bitte, to bitte små plastiktapper, som skal på her. Jeg tror, der er ikke andet for at prøve sig frem til, at den glider på en eller anden måde her. Så nu er den kommet på. Og det gør jeg, hvis det blæser og sådan noget. Men det er en, man har på sin jakke eller et eller andet her. En skjortlomme eller sådan noget. Sådan, så kan man stille kamera, så kan man gå 20-20 meter, jeg ved ikke, hvor langt den rækker. Den rækker vel til 20, så kan man stille den sådan her. Og gå og snak. Så det er ikke sådan lige en, jeg vil have på lige nu. På den anden side er det meget rart, den her tripod-fod. På den anden side er det sådan en, man skal have på hele tiden. Så det er ikke sådan super genialt, synes jeg. Men det er så den der dims, om man så kan få opladerne i. Det må så godt sidde på lige nu. Altså hvis jeg kan få opladerne i. Det kan jeg godt. Nu kan jeg ikke engang huske, hvordan man tager den af her. Det er det, der er problemet der. Man skal bare hive eller hvad. Jeg kan ikke endnu komme til at tænde for den. Og den sidder sindssygt stramt. Så det kan jeg altså ikke få endnu. Så kom den af her. Men på den anden side, den her, det er jo til mikrofonen. Men det er det, lige så snart jeg har sat den på. Nej, den her skal man sætte anderledes på. Den skal på her. Når lige så snart jeg sætter den på, så tror jeg, den kobler mikrofonen på her, så bruger den det. Det vil jeg jo ikke, jo. Det er kun, når man skal bruge den her. Altså, putter den der på her. Ja, så bliver den jo mega lang, og det vil jeg ikke lige have på nu. Jeg kan godt sætte den her på igen her. Til håndtaget. Nu er jeg kommet til at tænde igen. Nu vender kameraet forkert hele tiden nu. Yes, der sker ikke noget, når jeg trykker. Der står recording in progress. Nu optager vi. Se om jeg kan vende recenter. Nej, den hoved der skal pege den anden vej. Så to lange tryk.
Yes, jeg er ved at være træt her. Jeg tror, jeg vil stoppe den her video, så sidder jeg og laver to videoer. Så må jeg lige stille kameraet her.